hedder Philip. Jeg går til BMX. Man træner, og man cykler ned ad bakkerne, og man hopper. Vores træner forklarer, hvad vi skal. En typisk træning det foregår jo med, at ungerne de møder op. Så kører vi opvarmning og træner lidt forskellige gate-teknik og kondition træner vi. Og så træner vi teknik rundt på banen og balance. Jeg synes, det er fedt at gå til BMX, fordi din egen præcision er afhængig af. Jeg har lært at rulle og hoppe. Så når du skal rulle, så kommer du sådan her op på et hop, og så kører hen over det imens. Det er bare fedt at lige kunne gøre noget, hvis man ikke har kunne gøre det før. Vi træner alle sammen. Vi har en, der er på 5 år, og så har vi helt op til mig selv. Jeg kører også en gang imellem, og jeg bliver jo 32 i år. Jeg synes, sammenholdet er rigtig godt imellem voksne og unge. Og så også ældre, vi hjælper også de yngre, hvis de ikke kan finde ud af det. Det er virkelig godt. Der er en, der er 14, og ham er jeg gode venner med. Så selvom der er aldersforskel, så er man stadig gode venner og ikke er sure på hinanden. Jeg synes, det er sjovt at køre og helt de store. Det er nemt at starte, fordi det er en god træner. Når man kommer ned herinde i klubben og kan tænke, at man gerne vil prøve BMX, så har vi det hele. Vi har hjelm, vi har handsker, vi har cykler. Og det kan man prøve gratis 5 gange. Synes man, det er noget, man ikke lige har fået købt udstyr, så kan man leje det, indtil at man selv får det købt. Det er meget simpelt at starte op. Drenge, piger, store og små, det er bare at komme afsted. Kom ud og prøve det, for det er fedt.